Jeg hedder Rebecca, jeg er 26 år gammel, jeg har autisme og ADD, og jeg har haft en kæmpe bekymring i forhold til, om jeg nogensinde ville finde en kæreste. Hvad gik den bekymring på? Min største bekymring var, at jeg kunne høre på dem omkring mig, at det at finde en kæreste var meget vigtigt. I starten var jeg ikke selv så interesseret i det. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor det var så vigtigt. Og så, da jeg egentlig blev færdig med min uddannelse, så sagde jeg til mig, men jeg vil egentlig også gerne have nogen at dele det med. Måske det er egentlig i virkeligheden det, de har ment, når de har snakket om vigtigheden af at have en kæreste. Det var egentlig bare nogen at dele det hele med. Og selvfølgelig havde jeg venner og veninder. Men det var på en eller anden måde bare ikke det samme, som at have en eller anden at vågne op sammen med hver morgen og gå i seng med om aftenen. Man var meget alene med sig selv i de der morgen- og aftentimer, og når man kom hjem fra arbejde, og det var ikke altid vennerne og veninderne havde tid til at ses, fordi de havde også deres liv. Og de havde deres kærester og forhold og sådan noget. Så det der med ikke at have sin egen, det bekymrede mig rigtig, rigtig meget, fordi ville jeg overhovedet kunne finde nogen, der kunne holde af mig med alt det, jeg havde af udfordringer. Gjorde du noget i forhold til aktivt at opsøge det at få en kæreste? Jeg vidste, at jeg havde meget, meget svært ved at skulle ud og være sammen med andre mennesker. Det var ikke, fordi jeg gerne ville, men jeg vidste bare, at det var rigtig, rigtig svært for mig. Jeg var tryg, da jeg var på biblioteket, men som mine venner og familie sagde til mig, så det er nok ikke på biblioteket, du finder kærligheden, medmindre det er en bog. Så havde jeg en veninde, eller 2 veninder faktisk, der sagde, hvad med Tinder? Du behøver ikke at fysisk stå over for personen, du kan også skrive lidt med vedkommende, inden I mødes, og se om der overhovedet er noget, der siger der noget. Det er ikke helt så personligt på samme måde, og alligevel er det, fordi man deler ting om sig selv. Og jeg var sådan, ej, det kommer ikke til at ske. Jeg har godt hørt om Tinder, jeg har godt hørt rygterne. Og så til sidst, så fik de mig faktisk overtalt alligevel, efter et langt stykke tid på et par måneder, hvor jeg havde gået og været lidt frem og tilbage, og måske og nej. Men så fik de mig overtalt alligevel, til i hvert fald at give det et forsøg. Og ikke engang 24 timer senere, der havde jeg mødt verdens mest fantastiske fyr derinde, som jeg skrev med, og vi skrev sammen i lang tid, inden vi besluttede os for at mødes. Og da jeg så mødte ham, der var han bare endnu mere fantastisk. Og det er så ham, jeg er sammen med i dag. Var du nervøs for at skulle møde ham in real life? Jeg var rigtig nervøs for at skulle møde ham i virkeligheden. Også fordi, at selvfølgelig havde man fortalt ham nogle ting, og han havde fortalt mig nogle ting og sådan noget, men det der med at skulle sidde over for en person, som man kun har skrevet sammen med, var lidt grænseoverskridende. Det var faktisk rigtig grænseoverskridende. Og så var der jo også ting, jeg ikke havde fortalt ham. Jeg havde ikke fortalt ham omkring det faktum, at jeg også har epilepsi. Og jeg havde heller ikke fortalt, at jeg havde Tourette, og jeg var lidt nervøs for, hvordan det egentlig ville reagere på, at jeg stod i en presset situation. Men det var faktisk ret afslappet. Vi mødtes på en café, og det var et krav fra vores begge side. Det var, at det skulle være et offentligt sted første gang, sådan så vi begge to var på udebane. Så der ikke var nogen, der havde hjemmebanefordel. Og også bare fordi det er meget grænseoverskridende at skulle invitere et fremmed menneske hjem til en. Så vi valgte en café i området og mødtes der. Og
der var også ting, han ikke havde fortalt mig. Så som det faktum, at han er spastisk lammet. Men alligevel, jeg var sådan lidt, du er alt for sød til, at jeg overhovedet overvejer og droppe dig bare på det forhold, at du ikke har fortalt mig, at du er spastisk lammet, fordi så overfladisk er jeg heller ikke. Altså, jeg vil hellere se personligheden, end jeg vil se de fysiske udfordringer, der måske er. Det vigtigste er, om personen inde bagved er sød, fordi hvis personen inde bagved bare er et røvhul, så er der nok ikke særlig meget bygget forhold på. Men heldigvis var personen inde bagved verdens sødeste mand. Det var han. Rebecca, hvordan er det så i dag? Hvordan lever I jeres forhold? Bor I sammen, eller? Vi står til at skulle flytte sammen her til januar. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Og lidt nervøs for, fordi det er første gang, jeg flytter sammen med en. Han er min første kæreste, og det er første gang, jeg skal flytte sammen med nogen, og der er bare rigtig, rigtig meget, der er lidt angstprovokerende, men alligevel på en god måde. Har du nogle gode råd, du godt kunne tænke dig at give andre mennesker med autisme, som måske står og tænker, at det er enormt svært, det der med at få en kæreste? Mit bedste råd til andre i samme situation, som kan være bekymret for, om de nogensinde finder kærligheden. Lad være med at forhaste dig, fordi kærligheden finder dig på et eller andet tidspunkt. Det kan godt være, at der er nogen, der lige skubber dig i den retning, og så vær ikke afvisende over for deres skub, men tænk det også igennem, fordi man kan ikke være lige heldige alle sammen. Så måske, selvom Tinder var det, der fungerede for mig, så er det ikke det, der fungerer for den næste. Det kan være, at I måske finder hinanden tilfældigt på biblioteket, eller hvor end man nu kommer hen. Og det kan være, at I møder hinanden tilfældigt i skolen, eller på arbejdspladsen. Jeg havde rigtig, rigtig svært ved det her med at skulle aflæse om vedkommende. Jeg stod overfor at rent faktisk kunne lide mig. Og der tror jeg bare, det der... Altså, da jeg fandt min kæreste, der bekymrede jeg mig ikke engang om at aflæse signalerne, fordi måden han smilede på og sådan noget, det... Så selvom man kan være nervøs for at aflæse de rigtige signaler og sådan noget, jeg tror på en eller anden måde, hvis du ved det, så ved du det. Og ellers så skal de nok komme og sige det på et eller andet tidspunkt.